Hej med jer. Mit navn er Carsten. Jeg er fra Blaffenationen. Og vi er på tur i Vesthimmerland Kommune i dag. Jeg er på tur med Trine. Ja. Fra Vesthimmerlands Gymnasium. Og jeg har lige fået en sms om, at der kommer en plustur hen os kl. 12.55. Så det er lige om lidt. Så vi tager til Hvalpsund. Så er vi simpelthen i Hvalpsund. Nå, det er vildt nemt sådan. Og vi skal have en softdice nu. Der. Helt ud på vandet, så kan man ringe ind og bestille sin bus-tur. Og så kommer de og henter en farse, og kører ind til de her knudepunkter, hvor man så kan tage bussen videre. Nordisk Uber var der en, der kaldte det i går. Vi blev kørt fra Hvalpsund til Vesterhornum. Ja. En dame, der arbejder på færgekronen nede på havnen. Ja. Ja, mega sød. Ja, hun er vildt sød. Ja. Halvvejs til Vildsted Søgaard. Som var vores næste destination. Som er den vej. Vi har fået en lift til Flejsborg i en valgbil. Ja, om bagved. Det er meget fint. Så er vi ved Aggersborg. Ja, det er vi. Det er jo, hvad hedder det, den største ringborg, der findes i Danmark. Altså ringborgen, det var jo ligesom der, altså det er sådan en beskyttelse-agtigt, som kongen han ligesom lavede alle mulige forskellige steder, men de blev aldrig rigtig brugt. Det var bare sådan ligesom for at vise, at man havde magt. Nu er vi på de vesthimmerlandske heder. Det var dagens sidste destination. Yes. Vi var rundt. Ja. Trine, tak fordi du var med. Det var så lidt. Lappertur. Så hyggeligt, ja. Ja, det var dejligt. Det er eventyr her.